Jamen, vi deltager hos Martech i Erhvervsdagen, og grunden til det, det er, at vi gerne vil være med i det nordjyske samarbejde omkring erhvervslivet heroppe. Men vi vil også gerne være med inden for det maritime, og vi ser, maskinmesternes kompetencer som en fremtidig mulighed for at også sige højere. Hvad erhvervsdagene kan for os, det er, at vi kan komme i kontakt med eleverne. Vi kan komme i kontakt med skolen, som også bruger vores materialer i forbindelse med undervisningen osv., og holde dem slurt med det her. Men frem for alt, det er selvfølgelig at komme i kontakt med vores fremtidige kunder, som kan være maskinmester, men også kunne være fremtidige medarbejdere hos Højer, så vi får mere og mere brug for de kompetencer, som maskinmesterne har. Det, som vi har med i dag, det er selvfølgelig lidt omkring vores produkter. Vi vil gerne highlighte vores produkter over for vores kommende kunder, som kan være maskinmester, men også en snak omkring mulighederne for job, fremtidigt job hos Højer. Det er sådan, som tidligere nævnt, har vi brug for de kompetencer i forbindelse med vores kundesupport og sælgersupport, hvor maskinmesterne kan kombinere, hvad skal man sige, det tekniske og salgsmæssige i den retning. Jamen, jeg kan faktisk varmt anbefale at deltage på Martech Erhvervsdag. Jeg synes, det har været nogle rigtig gode seancer, vi har haft heroppe. For det første, fordi vi har mulighed for at komme i kontakt med nogle elever i forbindelse med gennemgang af produkter og vores virksomhed, og hvad vi kan tilbyde eleverne også. Men også i forbindelse med det her netværk, som er det i det maritime Nordjylland, der har vi et rigtig godt samarbejde her. Ja, vi håber, det vi kan tage med herfra, det er, at vi kan få fokus på fremtidige medarbejdere. Vi håber, at dem, som vil noget, både de maskinmestre og elever, der vil noget både med salg og teknik, kombinerer de ting, at de også vil søge til højere fremadrettet. Fordi vi ser en fremtidig forøgelse i behovet for de kompetencer, som maskinmesterne har også.